Skoleidræts forårsfestival blæser der ud af i det varme majvejr. Der har været masser af forskellige lærere til de forskellige aktiviteter. De har været rigtig velkommen og søde. Så det har været rigtig sjovt, forskellige ting, jeg har prøvet. Torsdag i uge 20 var mere end 500 elever med ved skolestævnet i Lyngby-Taarbæk Kommune, hvor Lyngby Gladsaxe Volley havde skræddersyet volleyballaktiviteter til de mange unge elever. Vi spiller et spil, hvor man må gribe bolden indimellem. Vi laver et let spil, og det betyder, at alle kan være med. Og vores fornemmelse er, at de synes, det er enormt sjovt. Det giver også noget inspiration for os lærere til at lave nogle ting i skolen. Jeg synes for eksempel, det er rigtig fedt med de regler, der er i dag. At de ikke bare skal spille den hele tiden, fordi så ved vi alle sammen, hvordan det går, så går spillet i stå. Ikke? Det er super fedt, at vi kan spille volleyball. Der er ikke så mange muligheder for det, der hvor altså i Vium, der er en bane op på en skole, Vium skole med sand, men det er bare pisse fedt at komme og spille, så det var rigtig dejligt. Og i en verden, hvor idrætten i høj grad er udfordret på medlemstal, ja, der er synlighed blandt de unge et nøglepunkt for de fleste idrætsforeninger. Det er en af de vigtigste kilder, det er altså bare skoleeleverne, fordi mange børn er jo i gang med en sportsgren i forvejen, og vi kan ikke gå ned på gaden og få fat i dem. Og hvis vi bare har en hjemmeside, så skal vi være rigtig heldige, hvis nogen kommer forbi og kigger på den. Så det er jo et kæmpe udstillingsvindue, så jeg synes, det er bare på med vandet, og så se at komme ud og prøve at fortælle de unge mennesker, at man faktisk kan gå til det her, så det er ikke bare en event, de har været til en dag. Jeg tror, det giver dem en bevidsthed om, i hvert fald hvor meget forskelligt man kan lave i Lyngby-Taarbæk Kommune, og så... Altså, så er det sådan med afstanden. Dem, jeg kender, de ville have på cykel under 3 km hertil. Så hvis de gerne ville spille volleyball her eller i Engelsborghallen, så kunne det give god mening. Det er utroligt nemt for klubben at være med til det her, for det er jo Dansk Skoleidræt og Dansk Volleyballforbund, der arrangerer det hele. Vi skal bare komme og prøve, om vi kan gøre det interessant for nogle af de unge mennesker, så vi kan få dem ned i klubben og få nogle flere medlemmer. Og skulle flere af de unge være blevet ekstra tændt på at smashe, save og modtage yderligere, ja, så er den lokale klub allerede klar til at tage godt imod de nye medlemmer. Og så har vi lavet nogle introhold her op mod sommerferien, hvor trænerne i klubben, de byder ind med nogle timer hver, så vi får fordelt nogle folk, så kommer ned og hjælper helt nye med at lære noget grundteknik, så de kan komme ud på holdene og spille de rigtige hold til efter sommerferien.